Noget af det bedste, du kan gøre for din egen kabalelægning, er altid at bruge et helt nyt sæt spillekort. Plastikken kan måske godt drille lidt, men jeg kan anbefale altid at have en lang tommelfingernegl, f.eks. på højre hånd, så du altid kan skære igennem plastikken. Når plastikken først er fjernet fra kortene, så gælder det om at give dem en god blanding, så de ikke ligger fabrikslagt, som de gør, når de ligger inde i pakken. Du kan f.eks. bruge den kinesiske metode, den hedder chop chop. Du kan også vælge at vaske kortene i søen, eller vaske kortene i søen, som den skånske blandemetode hedder. Så gælder det ellers om bare at samle kortene, og så er du klar til at lægge kabale. En af de mest kendte og brugte kabaler er den, der hedder solitaire. Det betyder ensomhed. Jeg ved ikke hvorfor. Der findes envings, tovings og trevings solitaire. Af andre kabaler kan nævnes Rainbow Rocket, Cowboy King med double overs og Club Diamond Centerpiece. Er man i et mere eksperimenterende humør, kan man forsøge sig med X-Man med triple top og vandret vending og leftover jump deck. Det er også muligt at bruge face value og overspin med treplans undercut, og naturligvis kan man gøre brug af sin hidden Russian stikning. Derefter kan man fjerne spinkartet og gøre plads til Joker Heist. En anden meget populær kabale er pyramidekabalen, også kaldet 13-kabalen, en af mine favoritter. Man starter med et topkort, i anden række lægger man 2 kort, i tredje 3, i fjerde række lægger man 4 kort efter hinanden, og i femte. I sjette række lægger man 6 kort, og i syvende række slutter man af med 7 kort efter hinanden. Herefter gælder det om at parre kortene 2 og 2 ad gangen til en samlet værdi af 13, hvorefter man kan fjerne dem fra brættet. Det gælder om at ende op med et tomt bræt, altså 0 pyramider. Det går godt i starten, men pludselig sidder jeg fast. Her mangler jeg en 5'er til min 8'er. Frustrationen er ved at sætte ind, da jeg endelig rammer hjerter 5, og så kan jeg komme videre. Der er 3 åbne kort, men jeg har kun 5 på hånden. Det bliver spændende. Selvom kabale er en dejlig afslappende hobby, kan det være frustrerende en gang imellem. Men jeg kan stadig godt lide at lægge kabale. Det er ikke ensomt. Det er hyggeligt. Ja! Yeah! Jeg kan godt lide at lægge kabal, så behøver jeg ikke sidde og tale med nogen. Jeg har hverken børn, mand eller kone, og det bedst, når jeg sidder i min egen stille zone og lægger kortene ud i flotte mønstre med nye dæks, der ikke mere kan ønske mig. Folk de spørger mig, hey, hvad laver du der? Slap dig af, men jeg sidder bare og lægger lidt solitaire. Oh yeah. Lækker kabal.